I skal hjælpe mig en lille smule i dag med det her op, for jeg har en veninde, der hedder Anne. Hende skal jeg være sammen med i weekenden, og Anne, hun skal have en swimmingpool i sin have, siger hun. Og det eneste, hun ved om den swimmingpool, det er, at den skal være firkantet, og så skal den have lige lange sider, og den skal også have det, vi kalder rette vinkler. Ved I, hvad det hedder i matematik? Sådan en firkant, hun gerne vil have. Hvad for en form? Den er firkantet, den har lige lange sider, jeg har prøvet at tegne det her op, og den har rette vinkler. Hvad hedder sådan en form i matematik? Anton? Areal, det kunne godt have noget med areal at gøre, men hvad kalder vi sådan en firkant, der har helt lige lange sider og rette vinkler? Den har sådan et flot navn. Ja, er det ikke et rektangel? Er det ikke et rektangel? Det kunne det altså godt være. Men et rektangel, den kan have, den har også rette vinkler, men den kan have sådan forskellige sidelængder. Så det her, det er et rektangel. Det andet, det hedder noget andet. Jeg giver jer lige et K. Jeg starter med K. Aha. Så giver jeg simpelthen bare, så laver vi lige sådan en gang lykkehjul her. Vi har et K, vi har et V. Kva. Ja, der skete der bare noget. Hvor var det fedt, Therese? Det er et kvadrat. Anne vil gerne have en kvadratisk swimmingpool. Og der skal lægge fliser rundt om hendes swimmingpool. De er også kvadratiske. Okay? Hun er lidt i tvivl om, hvor mange fliser hun skal bruge, og hvor stor en swimmingpool hun skal have. Men altså, den her swimmingpool, den har en sidelængde, altså på 3 fliser. Vil I give mig ret i det? Okay. Hvor mange fliser skal Anne så bruge til den swimmingpool, hvis hun vil have, at siden skal være 3 lang? Er der nogen, der kan hjælpe mig med det? Malik? 8. Så skal den være 8. Okay. Hvad nu, hvis Anne vil have en lidt større swimmingpool? Hvis nu den skulle være for eksempel 4 fliser på sidelængden. Ja, Lauke? 12. Okay, så får du lige talt det til 12. Fedt. Hvad nu, hvis hun vil have en størrelse større? Altså, der skal være 5 fliser på sidelængden. Hvad siger I så til det? Ja? Er det ikke 17? Er det ikke 17? Jeg har slet ikke fået talt det. Men når du siger, er det ikke 17, så tænker jeg, det kan være, du er lidt usikker. Ja? Er der nogen andre der? Hvad tænker du, Aske? 16. Du tænker 16. Hvad tænker du, Noah? 17. Du var også på 17. Hvordan kan vi finde ud af, hvor mange nu er? Hvad tænker du? 16. Ja. Vi er lidt i tvivl. Hvordan tæller I dem? Hvordan talte du dem, Noah? Jeg tog de der sider, og der talte jeg dem til 5. Og så var det så 10. Og så talte jeg så 3, og det er 13, og så plus 3, det er 16. Okay, så, så går vi med 16, tænker jeg. Okay. Det, som jeg godt kunne tænke mig, I skulle hjælpe mig med, og teknisk set er det jo Anne, vi skal hjælpe med noget, det er, hvad nu, hvis hun ville have nogle større swimmingpools? Altså, hvad nu, hvis hun godt kunne tænke sig en, der var 6 fliser i sidelængden? Eller noget, der var endnu større? Det skal vi prøve at undersøge lidt på. Jessica? Er der ikke 4 forskel på det samme? Du er begyndt at få øje på noget med en forskel på 4. Det kan da godt være. Og det tænker jeg, at det skal vi da prøve at undersøge lidt mere på. Så nu får I nogle centicubes ud. Så I kan bygge de her små swimmingpools. I får også noget papir med kvadratiske tern, så man kan tegne dem, i stedet for at bygge dem. Og så skal vi egentlig bare prøve at undersøge nogle forskellige swimmingpool-størrelser, som har form som kvadrater, og som sidelængden den er lavet af fliser. Okay? Jeg siger lige, inden I går i gang, at jeg sætter det her ur til 15 minutter. Fordi vi arbejder med det her i det, jeg kalder 15 gode minutter. Så det er ikke, fordi vi skal være færdige med noget særligt, når tiden er gået. Vi skal bare bruge 15 gode minutter på at undersøge forskellige slags swimmingpools, ikke? Har